For helvede, hvor er det nemmere at bruge en boremaskine? Jo. Du smager mig. Det sagde man ikke. Det er sgu... Rødlig skudt skille. Hvorfor noget jern? 8 det er standard, 10 det er sådan lidt nogen der går med, når det sådan ligesom er væk. Der er porrer, der er løg, og der er hvidløg, og der er almindelig hvidløg, og der er lidt rød løg, og så er der gulerødder, og så er der pastinakker i. Og ved I hvorfor? Nej. Er I klar? 1, 2, 3. Det var flot! Hun fik sit rav. Og Ravner, han havde en ordentlig. Ja, Det kan du sagtens spille. Ja, nemlig. Jeg tror, han så. Og så en hammer. Ja. Jeg sælger der optaget udbetaling på 2 i stedet. Ja, Michael, hvorfor kan vi ikke få nogle nye sko på hesten, hold? Det kan I da også sagtens. Hvorhen? I har smidt bare komme herhen med dem. Könnt ihr mal behaupten, ich habe den geilsten Sattel von allen Leuten. Hvad? Det er 4 mm tynd til. Nej, det er 8. Det er 8. Ja, men det er ikke. De er så tunge, så hvis ikke du varmeskruer dem, så går skoen bare løs. Når de træder, så åbner du vejningen, når du træder på dem. Så de skal lægge 100%. Det er helt okay. Og jeg vil gøre alt for dig. Ja, vi tænder vores lygter, når det mørkner. For der lyser dit til aftenen, siger godnat.